Mit råd til dig er at blive tålmodig, fordi dansk er et meget svært sprog, og vi skal øve os til at blive bedre, så du skal blive bare mere tålmodig og venlig til os. Så jeg har et råd til danske mennesker, at ikke spørge os om, at det stadig krig i Ukraine. Nej, spørg os om, hvilken interesse har I, eller har du nogen hobby, eller kan du hjælpe mig med hjemmeopgaver? Vi er meget venlige, og vi prøver at ikke tænke om, at vi er flygtninge her. Vi prøver at tænke, at vi er sammen som dig. Folk skal være lidt mere søde til hinanden, lidt mere forstående, lidt mere sådan gavmilde, sådan bare, du ved, give lidt mere af positiv energi end negativ energi, fordi der er alt for meget negativ energi i verden. Og jeg er så træt af, at når jeg kommer til nye fællesskaber, og jeg introducerer mig og siger, at jeg er fra Ukraine, det eneste emne, at vi taler om, er der stadig krig i Ukraine, eller hvad så med min far, eller andre politiske eller upolitiske holdninger fra de andre mennesker. Vi er så meget mere end bare flytninger. Og så mit råd til dig er at prøve at forestille sig som et 17 eller 20 år gammel, som har mistet alle det, du har, og kom til den fremmede land. For eksempel hvis du skulle komme fra Danmark til Ukraine. Hvordan vil du, at folk behandler dig? Hvordan vil du, at folk taler med dig? Bare prøv at snakke med os, ligesom med dine andre venner.